Welcome back to Minecraft Adventure! Yuppie! Som I vil nok huske fra sidste episode, var vi I gang med taget. Så lad os lade det færdigt. Ved du hvad, jeg tror jeg pauser den, mens jeg bygger taget færdig. Så vi ses når det er. Det fandt jeg så ud af, at jeg ikke kunne. Så vi skal ned og skaffe noget af træ. Der kommer den fra. Ved du hvad? Kan vi ikke finde noget af træ? Herover. Og jeg måske vil der nok på onsdag eller mandag vil der måske komme en video op, hvor det er, jeg spiller online med en af mine venner I GTA. Siger det bare. Nu skal vi med træet. Det er langt siden jeg sidst har set et træ, der står I vand. For vi skal have lavet en sag. Nå, jeg kan lige putte sådan en fint. Sådan. Så mangler jeg bare et til stykke ud, så kan vi lave en sæk. Sådan. Der noget, jeg virkelig vil slå til, så der lagt, som jeg spiller med. Easy. Sådan. Nu burde der gå monster rundt. Ja, der en der. I'm kill you so much. Holy shit lag. That was not fun. Hold kæft, jeg skal lave noget armor. Det er virkelig blevet svært at dræbe skeletter. Hvis jeg skal være helt ærlig. Oh shit. Det er det jo. This way. Og jeg ikke god til det. Som I ser. Jeg kender mange, som har en YouTube-kanal og sådan. Eller nej, ikke så mange, men jeg kender nogen, som I hvert fald har. En af mine venner har en, og så er en af mine venners storebrors venner, som min venners storebrors ven, som har. Jeg tror, det er ham I hvert fald. Det må være nok. Nu skal jeg huske sådan en bordstol.
Lol, det gav lige præcis så mange stacks, 3. Det er ikke sådan, man laver en scene. Get on the roof. Very mikrofonen tager meget lyd på noget klikketastatur. Eller i hvert fald noget af lyden. Okay, hvad er det nu? Den skal jo også have et luft. This is a very good job. Sådan. Skal der bare være en fuck Oh, nu kan jeg huske, hvor der var en stue. Jeg skal selv. Jeg skal lave hoveder. Hvor er der ikke noget, man kan lave farvet glas? Jo, det tror jeg da. Og så har jeg sådan et nice vindue ude i gangen, og så kan jeg tænke mig at prøve at lave noget. Men jeg tænkte sådan lidt på tækket, der er det ikke kun en hård vandplade for, at jeg skulle ikke tænke om, at der var en opdatering til Minecraft, hvor vandplade skulle sådan.
Oops. I think I missed one, is it? No, there's one here. Let's see. No, that. Now I have to do it. Right here. No, there. Right here. You know, like I'm Minecrafted and the worst in shoes. And that was in pain mode, did I tell you? So. Yeah. Hopefully a furnace. Oh, yeah, no, 20 minutes. Sorry. Sticks. Clean or nailed it. Clean it exists. No, man. So. I mean, so I cannot see in. So I cannot see in. Pavel, we see.